Leder du efter en opvaskemaskine til den store familie, der er træt af at vaske servicen i et væk? Med den her model der får du en stor kapacitet, men samtidig får du også en miljøvenlig maskine, der både tager hensyn til din pengepung og ikke mindst dit energiforbrug. Som du kan se, så er modellen her til underbygning, hvilket betyder, at den skal placeres under din bordplade. Og ønsker du at placere din opvaskemaskine i et større køkkenalrum, så kan du trygt vælge den her model, da den har et pænt lavt lydniveau, som ikke vil forstyrre eller genere i hverdagen. I vores moderne tider så er god timing ofte noget, vi stræber efter, og derfor er modellen her også udstyret med timerfunktion. Den her funktion der kan du forudprogrammere, hvornår dit vaskeprogram det skal påbegyndes. Det kan være rigtig smart, hvis du ønsker at lave op eller klar opvasken om natten, hvor strømtaksterne for eksempel er billigere. Indretningen er praktisk opbygget med mange muligheder for fleksibel placering af dit service. I underkurven der har du en bestikkurv, som er klar og flytbar til alt dit service. Med de sammenklappelige holder i både over- og underkurv, så kan du give plads til selv større genstande som pander og skåle. Og med den helt særlige justeringsmekanisme, så kan du også skabe mere plads i maskinens forskellige sektioner. Det gør du ved at justere højden af enten den øverste eller nederste kurv. Og skulle uheldet være ude, så er du med AquaSafe sikret mod lækager på slangen.